Hej, velkommen tilbage til Busfangruppen. Nu kan I så se, at vi har skiftet Movia ud med midttrafik i dag. Og det undrer du nok lidt over, hvorfor vi er det. Jo, det skal jeg nemlig sige, at vi er nemlig taget til Arriva Stilling, som der ligger lidt uden for Skanderborg. Og nu skal vi altså ind og kigge på 2317. Det er en man, som vi kan se. Bare pas på spejlet. Og herinde der sidder direktøren klar. Det gør jeg. Klar med lidt oplysninger. Ja. Yeah. Men 2317, den startede i 2008 hos Panbus i Silkeborg. Men der hed den så 8317. Og så i 2011 gik den så over til Arriva Silkeborg, da Arriva lige så overtog Panbus. Og der hed den stadigvæk lige 8317. I 2012, der kørte den stadigvæk hos Arriva Silkeborg, men så fik den bare navnet 2317. Og så i 2016 gik den over til Arriva Skanderborg. Og så i 2019 gik den så lige over til Arriva Horsens for en kort periode. Så igen i 2019 så gik den så over til Arriva Skanderborg igen. Og nu holder den hensat siden, jeg ved det ikke. Vi lige se hvordan den ser ud. Du må ikke benytte sædet af hensyn til chaufføren. Men lad os se på det. Det er fint sæde og sådan noget, men altså klam på gulvet og sådan noget, ikke? Men tæt fint klik ned i bussen, og så ses vi ellers bare derude, hvis vi ikke ser. Facebook og Instagram, der hedder vi Busfangruppen. Ja, og så må jeg gerne abonnere til vores YouTube-kanal og give et like på videoen. Yes, og så ses vi ellers bare i vores næste video.